vaskeægte diplom, som udnævner dig officielt til OB-ambassadør. Ej, hvor er det vildt, mand! Møg, OB-ambassadør. Hvad tænker du? Jamen, jeg er mega glad. Det er så fedt. Altså, det lige nu, jeg tænker meget på sådan en lille karen, der stod ude på stadion som barn og så alle kampene med OB sammen med min far. Hun ville have syntes, det var for sygt. Okay, det gyldne år 1977. Ja, det var bare det gyldne år. Det var sådan 1977. Hvad tænkte du da? Jack, han fortæller dig, at du bliver OB-ambassadør. Jamen, altså, det var jo midt i et interview og en koncert og sådan noget, så jeg var bare sådan helt... helt vildt sådan rundt på gulvet og op og køre og sådan forvirret og glad. Bare sådan, what? Okay. Så ja, jeg blev bare vildt glad, men var super rundt på gulvet. Yes! Så skal du rigtig fodboldtrøje frem. For en international verdensstjerne som musiker, hvad betyder en odenseansk fodboldklub så stadigvæk for dig? Jamen altså, jeg elsker sport, og jeg elsker at se sport, og som sagt, det her, det var mange år af min, hvad kan man sige, da jeg var barn og sådan noget, der hvor jeg har set rigtig meget OB, så det er jo bare sådan, når man har et hold og dyrker det, det er jo en helt særlig glæde, sådan, som jeg har haft, og som jeg også stadig har, sådan, og derfor så er det bare mega fedt at få lov til at være en del af det, og måske dyrke det endnu mere igen.